Og hvad er det, Jeg hvorfor har tager du pistol. min loot og Jeg har min, og det, pistol. min shotgun? Hvad? Det Din er bare det shotgun. der, det er Hvis bare det der med troværdighed. Det der med at tage for en anden og så miste. Fordi det er ikke første gang du har gjort det, du har gjort det mange gange. Hvad er med at tage? Kom, fortæl. Nej, jeg snakker om det ikke nu. Du har gjort det mange gange, da vi også, da vi plejer at spille. Nej, for der er noget, vi aldrig har spillet sådan der Hvad normalt. er hvad y? Jo, du har. Det er sådan, du lyder. Det er sådan, du lyder. Aua, aua, i, aua, aua, i. Det er det eneste, jeg kører for dig lige nu. Jeg kan heller ikke Snak snakke. dansk. Hvad i? Jeg siger til dig, der mangler en update. Lad os spille oven problem lige nu. Ja, prøv at lukke ud af en. Nej, hvorfor skal jeg det? Du skal ikke lukke ud af en. Den er skør. Jeg står ikke på den der. 2 sekunder. Netop at du blev smidt ud af base. Hvad er jeg blev smidt ud af base? Undskyld min ven. Tror du det er? Du har raided os. Raided mig i hvert fald. Du har raided mig. Jeg har taget en shotgun, og yeah. Det er det. You raided me. Så jeg kan ikke stå på dig. Du må hellere gå din vej. Og man kan lave en guest call. Fuck hvad stilet. Guest call? Nej, det rager ikke dig. Du får ikke en guest call. Fordi dig kan man ikke stå på. For du tror det sådan noget. Så du smider bare ud af. Ja. Jeg tror det er Nicolas. Ja, men jeg kan ikke stå på dig. Du stjæler for mig. Kæft bror, jeg tager en fucking du stjæler shotgun for mig. Fra dig. Og du looter med Superbox, du griefer. Og så... Nej, hvad? Toolbox, nej, jeg gider ikke at skændes med dig. Jeg gider ikke at skændes med dig. Nej, Nicolas, jeg overgår ikke at spille med dig, så jeg ses med dig. Se, nu graver du. Det er sådan, han er. Du er ikke så sur over. Jeg skal gemme det der. Jeg skal gemme det der. Kom nu. Nvidia, kom nu.